Det er det pinligt. Prøv at Frank. Jeg ved godt, du laver. Du prøver at lave en Johan Ørting for mig. Du havde mig i, der var lige 5 sekunder, så blev han ringet op, og så skred han. Du kan, Frank, giv op for helvede. Du kan ikke det der. Du bliver da reddet af mobiltelefonen. Jeg bliver reddet, sådan er jeg. Jeg er fedt af højben for fanden. Kom nu.